I det følgende stykke tid vil vi gerne fortælle jer om opstandelsen og missionsbefalingen. Vi har fået tildelt Matthæus evangeliet kapitel 28. Her hører man om Jesus opstandelse, mødet med den opstandne Jesus, gravvagten, der bestikkes og missionsbefalingen. For at give jer et overblik vil vi starte ud med at fortælle jer om de nævnte begivenheder. Herefter vil vi forklare om mytens årsagsforklarende funktion, hvor vi vil inddrage nogle kristne kilder. Når vi fortæller om myterne, er der særlig fokus på, hvordan Maria Magdalena og Marias møde med englen beskrives. Hvorfor de er fyldt med frygt og stor glæde, samt hvilken besked Jesus har til sine disciple, inden han forsvinder op i himlen. På tredje dagen efter Jesu død, tog Maria Magdalena og Maria hen for at se til hans grav. Pludselig kom et kraftigt jordskælv, og de så Herrens engel stige ned fra himlen. Englen var iklædt hvide klæder og havde et udseende som lynild. Altså beskrives mødet med englen meget voldsomt og dramatisk. Englen sagde til kvinderne: "Frygt ikke, jeg ved, at I søger efter Jesus, den korsfæstede. Han er ikke her. Han er opstået, som han har sagt. Kom og se stedet, hvor han lå. Og skynd jer hen og sig til hans disciple, at han er opstået fra de døde. Og se, han går i forvejen fra jer til Galilea. Der skal I se ham. Nu har jeg sagt jer det." Fyldt med både frygt og glæde begiver kvinderne sig hen til disciplene. Først og fremmest er de fyldt med glæde, da Jesus er genopstået præcis som han sagde. Men derudover er de ramt af frygt, i og med at møde med englen og Jesus, som ikke var at finde i sin grav, har været et overvældende scenarie. På deres vej møder de to kvinder Jesus, og de tilbyder ham i det, han siger. "Frygt ikke, men gå hen og sig til mine brødre, at de skal gå til Galilea. Der skal de se mig." Samtidig med at kvinderne begiver sig mod Galilea, bestikkes soldater til at sprede et rygte om, at Jesus ikke er genopstået, men at det derimod er disciplene, der har fjernet ham fra sin grav. Trods rygterne begav de 11 disciple sig til Galilea for at mødes med Jesus på et bjerg, umiddelbart inden han forlod verden. Da de så ham, tilbad de ham, men nogen tvivlede. Ved dette møde giver Jesus beskeden: "Mig er givet al magt i himlen og på jorden. Gå derfor hen og gør alle folkeslagene til mine disciple. I det I døber dem i Faderens og Søndens og Helligåndens navn, og i det I lærer dem at holde alt det, som jeg har befalet jer. Og se, jeg er med jer alle dage indtil verdens ende." Altså beder Jesus de 11 disciple om at gøre alle folkeslagene til sine disciple, i det de lader sig døbe, og han vil være sammen med dem til verdens ende. Dette er dåbsbefalingen, som den dag i dag lyder over et hvert barn, som døbes i den kristne dåb. Nu kender vi alle til myten om opstandelsen og missionsbefalingen. En hver kristen myte har for de kristelige en årsagsforklarende funktion. Til at besvare det her spørgsmål har vi kontaktet to, som i den grad må siges at være kristne. Det er henholdsvis Leif, der er provst i Viborg Domkirke, og Anders Vestergaard, der er præst i Birkerød Sogn. Ifølge Anders er det centrale årsagsforklarende, der gør sig gældende i de 3 myter. At kærlighed vinder over døden. Det vil vi fortælle mere om i det kommende stykke. Tager vi første gang udgangspunkt i opstandelsen, fortæller Anders, hvordan der hele tiden er eksempler på, at døden vinder over livet. Han fortæller, at Jesus kom så langt, fordi han elskede mennesket. Han holdt ikke op, men blev ved, og derfor måtte han dø. Han elskede den kærlighed, der var i ham, og ved hans opstandelse vinder kærligheden over døden. Denne følelse står vi også selv med, når vi sidder til en begravelse. Her har man behov for at trods døden så eksisterer for at tro på, at trods døden så eksisterer kærligheden stadig. Der er noget, der er væk og aldrig kommer tilbage, men det er vigtigt at mærke og kunne være i det rum, hvor der stadig er kærlighed. Det er ikke en let kærlighed, det er ikke sjovt, men den er der. Det kan altså siges, at i opstandelsen ses mennesket og ikke mindst kristnes behov for at mindes om, at kærligheden sejrer, samt at der stadig er kærlighed tilbage. Med hensyn til opstandelsen var provsten Leif uafhængigt af Anders svar forholdsvis enig i opstandelsens årsagsforklarende funktion. Han sagde: "Budskabet om opstandelsen går imod erfaringen af, at døden altid får det sidste ord, fordi vi i denne beretning hører gennem englens ord til kvinderne, at Jesus var opstået." Herudover understreger han, hvordan det ikke er de 2 beviser for opstandelsen i teksten, der hjælper ham og andre kristne, men derimod giver tanken om, at Gud oprejste Jesu fra de døde håb om, at Gud også vil tage sig af os og oprejse os, når vi engang er døde. Sådan at døden ikke skal have det sidste ord i vores tilværelse, men at Gud får det sidste ord.
For ham er opstandelsen altså årsagsforklarende i og med, at selv der, hvor mennesket ikke længere kan nå os og hjælpe os eller støtte os, selv i døden er vi ikke helt alene, fordi vi tror og håber på, at Gud vil tage sig af os. Hernæst er missionsbefalingens årsagsforklarende funktion. Til dette der fortalte Anders, hvordan de disciple får at vide, hvad de nu skal stille op med deres liv. Det hele er ikke forgæves, og det er ikke slut. De skal leve videre i den ånd, som de tidligere har gjort. Tilmed får vi at vide, at de skal gå ud i alverden, ikke bare til deres egne, men også folk andre steder i verden. Til det der knyttede han, de skal gå ud i verden, alle folk er ens, og det der er grundlæggende for kristendommen. For provsten Leif forklarer missionsbefalingen, hvad det er i opstandelsesriget. Han sagde, hvordan det så er i opstandelsesriget, kan ingen af os sige noget sikkert om. Andet end ved at bruge sidste del af missionsbefalingen, hvor Jesus lover, at han vil være med os alle lige inden til verdens ende. Afslutningsvis kan det konkluderes, at disse myter ikke bare er et almindeligt tekststykke uden relevans for kristne, men derimod helt specielle i og med, at kristne på hver deres måde sætter dem i perspektiv til deres eget liv, samt får svar på eksistentielle spørgsmål til tilværelsen. Vi kan udlede, at kærligheden først og fremmest er et væsentligt fænomen i kristendommen. Kærligheden er kraftfuld i forhold til livet, hvilket gør, at den vinder over døden. Det hænger godt sammen med det dobbelte kærlighedsbud, hvor man som kristen skal leve med kærlighed til Gud, sig selv og sin næste. Altså kan man samlet sige, at kristne gennem myterne finder tryghed, og herudover lærer de om sig selv. Myterne er altså identitetsdannende og realiserende.